Emma Christensen, Birgitte Escobar, Lars Wallin og Martin Biller. Velkommen! Yeah. Ja, god aften og velkommen. Nu skal der være dansemusik, og nu skal der være soul. Change, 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 Chain of Fools, med Erik Franklin. Less piano and the drum monitor, please. A little more, yeah. Og vores næste nummer, det er Stevie Wonder nummer. Det hedder Do Like You. Og det er et nummer, der handler om at danse. Notch, notch. Thank you.
Yeah.
var en der peculiar med Chaka Khan. Vores næste nummer hedder Rocksteady. Vores næste nummer er Stevie Wonder nummer, der hedder Did I Hear You Say You Love Me? Yeah!
Som I alle sammen kender. Gamle traver. Det hedder Knock on Wood. Baby that I got. Safe I do. I'm sure.
Jeg er ved at brænde op, men det skal ikke tage af. Det gør han altid. Vores næste nummer, det er en til alle dem, der kan lide hinanden. Det er nemlig en sjæler. Kan I sidde og nulle hænder og sådan. Den hedder Grapevine, og den er skrevet af Marvin Gaye. Og det er en lidt ulykkelig historie, men I kan bare nulle hænder alligevel. About your plans to make me blue. Some other girl
it's tears I can't hold inside. Cause losing a you in my life, you see. Cause you mean that much to me. Yeah, you should have told. Close your eyes.
Come together. And you sure? To be a
på keyboard. Jeg vil lige præsentere bandet. Dan Hemmer, The Devil. Keyboard. Huh, giver man hånd. Lars Wallin på bass. Henrik Belmark på trommer. Martin Viller på guitar. Og jeg hedder Birgitte Escobar. Og nu kommer respekt. Respect, yeah, yeah. Well, I respect, yeah, yeah.
Så er det der her. Tak for i aften. Det var Do Re Mi Fa Sol. Jeg tror ikke, vi må spille mere. Tak for i aften.